Hej, og velkommen til endnu et afsnit af Finans med Flimse. Jeg hedder Flemming Flimse Fjermsborg, og jeg er vært. Dette er jo et program, hvor vi svarer på spørgsmål fra jer, kære seere. Ofte om finans og alt, hvad der vedrører dette. I dag har vi fået et brev fra Carla Mynteberg på 7, som kommer fra Sædding i Ribe. Carla skriver: Hej, Flemming Flimse. Sad og konverserede med nogle af veninderne om finanspolitik, da det gik op for os, at ingen af os kunne erindre, hvad de pengepolitiske instrumenter er. Hvis du kunne opsummere dette, ville det i høj grad fremme vores pengepolitiske forståelse, og vi ville være super duper taknemmelige. Knus og søde krammer fra Carla. Ja, hej Carla. Tak for din henvendelse. Jeg kan desværre ikke svare på alle dine spørgsmål selv. Så derfor så har jeg jo ringet rundt til nogle af mine venner, rigtig dygtige venner faktisk, der hellere end gerne vil hjælpe dig. Men jeg har jo lige nået at google lidt selvfølgelig, inden programmet startede, snydt lidt. Og jeg kunne da læse mig frem til, at udlånsrenten, den rente som Nationalbanken, altså den store fælles danske bank, tager for de lån, som de små mindre banker, som din mor og far har konto i, tager, når de mangler penge, altså monetos. Så altså, det er de penge, banken skal betale for at låne penge i Nationalbanken. Disse lån var normalt kun 7 dage, og der er derfor tale om det korte pengemarked. Renten er lige nu på 0,20%, der måske ikke lyder meget i forhold til, hvad din mor og far betaler. Men der skal du huske, Carla, at det er utrolig store summer penge, vi snakker om her. Så 0,20% kan være rigtig meget. Nå, nok fra mig. Til at snakke om indskudsbevisrenten har jeg ringet til min gode ven Bertil Kaukenölstein, som er professor i indskudsbevisrenten på die Deutsche Geldschule i Schleswig-Holstein. Hallo Carla. Ja, ich finde eigentlich, es ist eine gute Frage, die du da stellst. Und ich... Nö, warte mal eine Sekunde. Das Mädchen versteht kein Deutsch mehr. Ja, dann muss ich ja Dänisch machen. Nö, das ist kein Problem. Ja, ich kann Dänisch. Ja, ich kann Dänisch. Ja, dan spreche ich Dänisch. Hallo Carla. Jeg synes, at det er et rigtig godt spørgsmål, du mig der stiller, og jeg vil gøre mit bedste for at jeg besvarer det så godt som muligt. Og ser du, Carla, for at forstå, hvad et indskudsbevis rente er, må vi først forstå, hvad et indskudsbevis er. Og ser du, Carla, et indskudsbevis er et bevis, eller et gældsbevis, som den danske Nationalbank udsteder einmal i året. Og en gang om ugen. Og andre banker, som Danske Bank, eller Jyske Bank, eller Geldinstitutter, som Nordea, kan så købe de her gældsbeviser, og når ugen er omme, får de det, de har betalt i gældsbevis igen, plus lad os sige 1% i rente. Så hvis de har købt gældsbeviser for 1 million, så når ugen er omme, får de deres 1 million igen, plus 10.000. Fordi de får 1% i rente. Det er jo en god handel. Og formålet med det hele er, at på den måde kan den danske Nationalbank så kontrollere pengepolitik. Ved at sige, jamen prøv at høre her, Danske Bank. Du får nu af mig lov til at købe indskudsbeviser for, lad os sige, 1 million kroner, og så giver jeg dig 5% i rente. Og så siger den danske bank, jamen, så giver jeg ikke nogen penge ud til almindelige borgere, når jeg kan få 5% i rente ved den danske Nationalbank. Og på den måde kan den danske Nationalbank styre i pengepolitikken. Så hvis du nu vil have en stram pengepolitik, så siger de, jamen Danske Bank, som sagt, du kan låne den for 5%. Og så siger den danske bank, jamen så køber jeg masser af gældsbeviser, fordi at det kan jeg tjene masser af penge på. Hvorimod, at hvis det nu var eksempelvis, lad os sige, de kun vil give 0,5% i rente, så vil den danske bank sige, jamen det er jeg ikke interesseret i, og så vælger de at låne deres penge ud til borgere i stedet for. Og
det vil jo så være en lempelig finanspolitik, eller ikke finanspolitik, det slutter pengepolitik. Og ja, det er hele ideen med det, det er klart. Men det er meget svært at forstå, så for at illustrere det hele mere, du vil lave det lidt mere überschaulich, nicht überschaulich, was heißt das? Overskueligt, du ved, overskueligt for at gøre det hele mere overskueligt, har jeg medbragt en chokoladebar. Okay? Og nu siger vi, at jeg er den danske nationalbank. Okay? Jeg starter med at være dansk nationalbank. Så siger jeg til Danske Bank. Prøv at være Danske Bank. Hvis du giver mig en chokoladebar nu, så når ugen er omme, så får du halvandet chokoladebar igen. Det er halvandet chokoladebar. Og det er de gode, de kigger på en. Okay? Det er de gode. Så siger Danske Bank, at det er Jørgen, du får en chokoladebar af mig. Og når ugen er om, vil jeg så have halvandet chokoladebar. Og det går de så ind på, og så går ugen, og så siger den danske nationalbank, jamen værsgo, Danske Bank, her har du en chokoladebar, som var det jeg rigtig lånte, plus en halv. Nej, ved du hvad, vi siger en kvart. Og det er hele ideen med det, klart. Men ja, som sagt, jeg håber, at det gjorde det hele lidt mere overskueligt for dig. Ja. Men ja, tschüss. Ja, tak til dig, Bertil. Det var rigtig flot, og jeg er sikker på, at du har hjulpet Carla med at forstå, hvad indskudsbevisrenten er. Til at snakke om diskontorenten, eller diskontoen, har vi Vagn Machatskala, som er professor i diskontorente på Petrozavodsk Finansuniversitet i Tjeljabinsk. Han er fra Rusland. Hej Carla. Det er et skidegodt spørgsmål, du stiller der, og det kan Vagn her svare på. Diskonto er nemlig den rente, Nationalbanken krævede, når den lånte ud til de givende banker, men den er simpelthen stoppet med. Hvilket vil sige, at den benytter sig altså ikke længere af den her direkte pengepolitiske styremiddel. Til gengæld bliver diskontoen i dag brugt som en form for signalrente, hvilket vil sige, at hvis Nationalbanken ændrer diskontoen, kan den signalere til andre banker, hvordan den vil have renteniveauet til at bevæge sig. Dog er det vigtigt lige at huske, at den styrer der stadig renten på visse specielle låne- og opsparingsordninger, såsom SU-lån og boligopsparinger. Håber du bliver klogere på det. Ja, tak skal du have, Vagn. Jeg er sikker på, at du hjalp Carla rigtig meget. Her til sidst, til at snakke om folierenten, har jeg min tætte ven og kollega, Thorleif Mogens Kruse-Mynte, som arbejder på Dansk Renteinstitut i Gråsten, og han har speciale i folierenten. Carla, rigtig godt spørgsmål, du har fået det der, eller vi har fået os her, som vi kan svare på, og det er lige mig, sådan noget folierente der, ja. Jamen, visse banker, de har også lidt penge til overs, som de så vil bruge til, eller de så ikke kan bruges, men så de sætter ind på en foliekonto, og den i Nationalbanken, og denne foliekonto har så en folierente, som så det kommer til at koste penge for banken, og kunne have en konto derinde. Men lige nu er folierenten på 0, og det står inde på Nationalbankens hjemmeside, så lige nu koster det ingen penge overhovedet for nogle banker at betale noget, når de skal have en konto på, eller i Nationalbanken. Så ja, tak for spørgsmålet. Ja, tak til dig også, Thorleif. Og det var alt, vi havde til dig, Carla. Jeg håber, du blev klogere. Det gjorde jeg i hvert fald. Husk at se med næste gang i Finans med Flimse. Og hvis I har nogle spørgsmål, så kan I gå ind på min hjemmeside www.flimse.dk og stille mig spørgsmål, ligesom Carla har gjort. Tak for jer.